Ja, sådan gør man. Nå, Man tager... Jeg har en kniv. var det den her? Nej. Skal se. Jeg skal bruge min egen kniv. Nå, jeg har lige slævet den her. Kasper, han er skrab. Nå, skal jeg vise dig, hvordan den første, så kan du lave de næste. Ikke? Altså, jeg ved godt, hvordan man gør med fasanerne. Se her. Du tager her, når det er... Fed. Nu glemte jeg en tallerken. Nå. Det henter jeg lige. Jamen, det kan du hente om det. Er den tændt? Ja, den er tæt. Du tager den der. Så løfter du op her i brystet. Uden at skære ned i kødet. Så kan man... Den lugter frisk, hva'? Ja. Og den er ramt i brystet, kan man se. Det kan man godt se. Det er en ordentlig fugl. Ja. Der er det lidt herovre. Far, det er så bredt. Så tager man her og skærer ned langs med brystbenet på hver side. Sådan. Så skærer man lige lidt ned her. Der er det meget tyndt kød. Det gør man også her. Og det er meget vigtigt i den her ende, at man tager kniven lodret op og skærer sådan ud af, for at få alt bøffen sidder helt herude, det tykke på bøffen. Mm. Hvis man bare skærer lige ned, så skærer man en fjerdedel af. Fed, hva'? Ja, vi skal Det er have meget vind. sulten på dem. Så tager man lige her, kører lige så forsigtigt langs med varm endnu. Langs med Skal du have lidt af det gule med? Nej, det er det der er trændet. Det er det, der er klar. Smager ikke godt. Og det her, det er det er det, jeg kalder mørbrand på nederfugl. Der kommer altid sådan et lille stykke kød, og det putter jeg på panden, og jeg står og steger den, og så æder det selv. Ja, det skulle da ikke undre. Og så skal vi have tallerken. Den her der. Skal vi slå for kameraet imens? Godt nok mørkt, hva'? Det er en god bøf. Ja. Så er det sådan En noget. god stor bøf. Lige så stor som en engelsk bøf. Det er... Det er den da. Men den er lige så stor som en kylling bryst. Se der, for der har vi den anden mørbrand. Hvor fanden blev den af? Godt nok. Så meget blod. Jamen, så de skal pusses rene bagefter. Men, hvad hedder det? Så er man fri for at åbne ind til maven og alt det der, ikke? Man kan sagtens bruge lårene, hvis man gider at pille dem ud. Der er masser af kød på. Og så koge det en gang med noget vand med lidt eddike og lidt salt i. Og så ind i ovnen og smøre den med lidt olie, og så med hammerne godt. Så det var meget man gider, ikke? Så nu tager du posen. Det gider vi ikke, eller hvad? Eller vil du lige vise, hvordan man lige skal have lov? Nej, det gider jeg ikke nu. Modtaget. Jeg kan da godt gøre det. Så gør det. Skærer man ned langs med her. Det kan man ikke se. Det kan man ikke se på kameraet. Det kan man se over på den anden side. Det er smadret herovre. Ja, det smager. Det er lidt meget. Og det her gule fedt, det smager af levertran, så det skal man holde sig fra, selvom det er skide sundt. Det er derfor grønlænderne drikker alkohol. Fordi Fordi det er så sundt, så der skal noget til at nedbryde.
Ja, alkohol er sundt. Det er rigtigt. Det er ikke engang ret i. Så brækker du lige benene Brækker man på den lige der lidt. lille fugl. Skærne. Det er ikke så meget kød, der er jo det. Det er mere sejt. Det skal have meget længere tid end det andet, ikke? Så Ja. vil du prøve den? Lad os prøve at tage et med. Ja. Det er ikke meget kød. Tror du det? Hold posen. Hvad? Hold posen. Væk med den. Biologisk mad. Det skulle Anders have haft med til Sverige.